Jamen, så er det piraterne igen, der er på spil her. Lørdag den 29. 8. fra Hørsholm Idrætspark, alias Pirate Stadium. Kampen er sponsoreret af Menu Rungsted samt HOI's venner. Kampen bliver dømt af hoveddommer Lars Kulle, og på siderne der har han Peter Bro Jørgensen og Ken Hyrdum. Og FC Øresund stiller som følger. Vilkårlig rækkefølge, da der ikke er kommet nummer på. Axel Dam. Daniel Arsø. Sponsoreret af Piraterne. Frederik Kopperup. Mads Herup. Mikkel Grandius. Mikkel Bæk Højer. Niklas Clausen. Oscar Holmsted. Thomas Cox. Tobias Grimstrup. Og Josef. Og på reservebænken, der har vi Dan Storm. Og Tobias. VB 68 stiller som følger. Ali Hassan, Bamba, Benjamin, Brian Nielsen, Selal, Erkan, Kibati, Ibrahim El Fahur, alias Ibo, som nogle af os kan huske fra sidste år. Jeppe Paulsen, Christian, Maurice, Morten Tonsberg, Preman og Suresh. Ja, det vi alle sammen ændrer på, det er dommerstyrens bevogt. Og som der blev nævnt herude på stadion, så er det eneste, vi mangler lige på nuværende tidspunkt, det er dommerskriven. Således at kampen kan komme i gang. Der er selvfølgelig også lige et par minutter endnu at gøre godt med. Ja, og vi afventer stadigvæk dommertriven. Jeg tror, der har været et par stafetter oppe for at prikke til dem. For at høre, om de er faldet søvn.
så er dommertriven på vej hernede af. Det går lidt langsomt, men bedre sent end aldrig. Satser på, at spillet måske går en lille smule hurtigere, end, dommerne har udvist på nuværende tidspunkt. Gutterne holder sig varme, og som vi kan se her, så har vi Daniel Larsø i den helt nye trøje. Jeg ved ikke, om vi kan få zoomet en lille smule ind på ham. Selvfølgelig sponsoreret af Piraterne. Skal jo nævnes. Og flot ser han ud. Stor hilsen til Daniel Larsø og hans familie i øvrigt fra Tyskland. Som vi ved, følger kampen. Eller kampene med stor intensitet, så det er jo dejligt. Men så ser det ud som om, at vi om ikke andet er kommet i gang med at få lov til at hilse på begge hold. Og hvad kan man sige, at man er store ændringer i forhold til til sidste kamp, jamen der er der et par enkle justeringer, men af større betydning, så kan man sige, det er Arki, som desværre ikke er med i dag. Grundet en skade, har jeg ladet mig fortælle. Det er jo selvfølgelig trist, men vi krydser fingre for, at gutterne de, viser høj moral. Indtil videre et par minutters forsinkelse. Så blev de respektive linjedommer, om ikke andet, sendt ud på deres pladser. Så lad os da håbe på, at vi er ved at være kampklar. Vi har jo ikke tid til det her. Der er nogle pirater, der er presset med tiden. Linjedommeren er allerede ude og markerer sig en lille smule, kan jeg se her, over for head coach Søren fra FC Øresund. Han vil ikke have stående så langt fremme. Det var selvfølgelig ikke linjedommeren, det var selvfølgelig hoveddommeren, som ikke var helt tilfreds med det. Linjedommeren også er pænt over at hilse. Ser ud som om vi efterhånden er ved at være ready to kick off. Samlet set godt 3,5 minutter forsinket, men så er vi i gang. Allerede fra starten af kan man høre den kendte stemme fra Ibo. God tæmning af højre. Og frispark mod højre. Højre er en af de få numre, jeg kan genkende. Kvæg højres ikke høje status, størrelse. Men evig fighter. Det er jo godt. Det er det, vi har brug for. Lille frispark, Øresund. Fejlspark. Og så skal vi holde tungen lige i munden her, for der kommer modkontra. Og det går stærkt. Den bliver heldigvis nappet. Jeg tror, det er Koppe, der napper den. Godt spillet Kopperup. Og indkast, Øresund.
Der er skud udefra. Det er fuldstændig ufarligt. Så er der mulighed til Øresund for noget kontra. Skal selvfølgelig bruge noget støtte. Jeg tror, at Carinthius han kikser lige i førstegangsbevaringen, men den lever der endnu. God brudstemning. Øresund lægger fornuftig pres på. Først er afslutning fra Øresund. Udført af Carinthius. Dog stadigvæk uden noget farlighed i sig. Så er der mulighed igen. Nå, desværre. Lille smule fejlaflevering. Øresund lægger fornuftig pres på. Og det er selvfølgelig også vigtigt, hvis man skal komme afsted med nogle point på kontoen. Nå, frispark igen. Det var han ikke helt tilfreds med, det her dommer. Det er så et spørgsmål, om man allerede vælger at... Nej, han giver kun en henstilling med det samme, og det er netop Ibo, ser det ud til. Som jeg gjorde Ibo opmærksom på inden kampstart, så havde jeg sat 100 kroner på, at Ibo han i løbet af kampen trækker gul kort. Man kan så sige, at det kan vi heldigvis ikke spille på, men det er jo stort set sikre penge. Lad os nu se, der er spillet få minutter, og Ibo har allerede fået den første henstilling. Så må det ikke jeg får ret i min påstand. Godt pres igen. Og så er det Herup. Og Herup får taklet igennem, men desværre kommer lidt ud af balance. Det er ganske, ganske fornuftigt spil af Øresund på nuværende tidspunkt. Må man sige. Med intensitet og vilje til at råbe boldene. Fornuftigt er Øresund på nuværende tidspunkt. Helt sikkert. Langbold clearet i første omgang af Koppe. Den kommer desværre hurtigt retur. En åbning på VB 68's højre side og indlæg. Men sikkert indgreb af Daniel alias Pirates Arsø. Fornuftigt spil igen af højre. Overlap til Herup. Han har pakket godt ind Herup. Ej, det er ganske uanske udmærket der. Det er godt spillet Herup. Fornuftigt. Godt at se de unge gutter her. Godt til stålet. Så er det spørgsmål, om vi lige kan få en lille kommentar her fra holdets mand, Erik Lauge. Hvordan synes du umiddelbart, det er gået indtil videre, Lauge? Jeg synes, det er gået fint indtil videre. Lad os blive ved med det, så skal vi nok klare den. Jeg synes umiddelbart, vi lægger fornuftig pres på relativt højt oppe, og vi viser en vilje til at vinde nærboldene. Hvad mener du om det? Jamen præcis. Vi skal bare have luft til at blive ved med det der. Blive ved med det der. For det er et pres, de skal lægge hele tiden. Og umiddelbart synes jeg, at det ser fornuftigt ud, som du selv siger, hvis vi så frem, vi kan holde niveauet hele kampen igennem. Bestemt. Vi er helt enige jo. Vi er helt enige. Lad os se, hvordan det kommer til at udvikle sig. Lille kommentar fra Erik Lauge. Holdets mand. Materialemand. Med mere.
stor skikkelse for Senior 1 igennem rigtig, rigtig mange år. Tilbage til kampen. Fornuftigt spil af Carantius. Clausen prøver at bygge op. Kort stikning til Cox. Cox rammer ikke helt op helt, men den kommer af flere omgange. Lille smule bølge frem og tilbage, må man sige. Der er spillet godt og vel 7 minutter, eller lidt over 7 minutter af kampen. Og nogle forkølede chancer til begge hold. Enkelt af hver. Ikke noget hold, der har udvist den store skarphed. Eller farlighed, hvis man kan kalde det på den måde. Men fornuftig start. Åbner der sig en mulighed her til VB. I øvrigt kan siges, det er solskin, dog med nogle skyer. Let vind. Dejlig fodboldvejr. Herude fra Pirate Stadium. Og det ville jo ikke gøre noget, at vi kunne krydre dagen af med 3 point på kontoen. Mulighed til VB 68. Ibo med bolden. Og ingen tvivl om, at sådan en som Ibo, han vil rigtig, rigtig gerne have mulighed for at kunne trykke af imod sit gamle hold. Kom så højre. Det er godt at se igen. Han arbejder videre. Det er rigtig, rigtig flot, det der højre. Det er også okay at gå lige til stregen og lidt over en gang imellem. Det viser, at man er tændt. Bold ind i feltet. Sikkert ikke greb af Daniel. Den smutter desværre. Den shooter lidt bolden i græsset. Så er det Ibo med aftryk. Og han rammer sin egen medspiller lige i mausen. Han er heldigvis op igen. Indkast VB 68. Spillet 11 minutter, 20 sekunder af kampen. Stillingen er stadigvæk 0-0 herude fra Pirate Stadium.
kampen mellem FC Øresund og VB 68. Lang bold ind i boksen. Åh, sikkert indgreb igen af Daniel. Det er dejligt. Så skal du passe på tiden, Daniel. Det var lidt forhastet udspark, Daniel. Heldigvis er den blevet råbet hurtigt. Faktisk et lille frispark til Øresund, som ikke blev fløjtet. Det er fornuftigt, det der igen er herop. Der bliver ikke lukket ordentligt af derude. Jeg tror, det er Josef, der bliver snydt. Han får så bolden tilbage igen nu. Delvis fejlaflevering i første omgang, og den lever heldigvis lidt nu. Har desværre lidt svært at se, hvem der er af spillere, eller nogen af dem, rettere sagt. Så der er nok nogle spillere, der bliver snydt for deres navne, men det må man bare lige at leve med til at starte med. Tværaflevering til Herup. Og Herup får den ikke helt med sig i første omgang. Indkast VB 68. Fornuft til det her koppe. Og videre ekspederet er Carantius. Det er fornuftigt. Fornuftigt. Højre mister. Ui, og det er lige før. Offside. Det er sådan set også vinket, bare ikke fløjtet. Det er igen et tegn på, at man skal altså være overvågen. Følge med hele vejen igennem. Lang bold til højre. Han får den ikke under kontrol. Skaber straks et modangreb. Blokeret af Koppe. Fejlaflevering. Godt brugt af Kranjus. Vi går op forfra. Fejlaflevering af Herup. Det var ikke godt. Super redning i første omgang. Og heldigvis en god redning igen. Kæmpe fejl af Herup. Men heldigvis Daniel er vågen. Det er sjældent, at Herup han laver sådan en bøf. Så kan vi jo kun glæde os over, så må der gå lang tid, til han gør det næste gang. Kontra! Og mulighed for første reelle skudchance. Med en vis kvalitet. Godt arbejde igen. Højre på pladsen. VB 68 spillere bliver liggende.
Dommeren vælger ikke at stoppe spillet. Mulighed for VB 68 ude på deres højre kant. Blokering af skud. Fornuftigt Carantius. Og højre igen. Lige så fornuftigt. Nu trækker vi desværre farten en lille smule ud af spillet. Lang bold til Josef. Arh, det er så for sløvt, det der, Josef. Mulighed igen til VB 68. 2-1. Igen god redning af Daniel. Om det er Daniel, der er knivskarp grundet ny trøje, eller om det er VB 68, der er super elendig til at ramme der, hvor man skal ramme. Det vides ikke. Vi vælger at tro på, at det er den nye trøje, som giver Daniel kæmpe spillergejst. Igen en afslutning fra VB 68, og lige på den konto må man nok sige, der er VB 68 foran i afslutningen. Jeg tror, vi kører en langsom replay, som vi kalder det her. Sidste chance, hvor Daniel han redder ærterne med en tilbagelægning fra Herup. Men det er fint det her. Fornuftigt. Spillet 18 minutter og 25 sekunder af kampen. Stillingen er som sagt stadigvæk 0-0 herude. Herup jagt om. Fornuftigt det der, Clausen. Carantias med en god førstegangsberøring. Frispark til VB 68. Står lidt uforstående overfor, men det er fløjtet, og det er dømt. Et slow spil på begge hold stadigvæk. Man må sige, at VB 68 er kommet der lidt igen, når det drejer sig om antallet af afslutninger. Og selvfølgelig også med en lille hjælpende hånd fra Herup. Men stadigvæk ingen hold, der er sådan decideret direkte farligt. Det kan vel forhåbentlig hurtigt ændre sig. Så spiller højre på en tværlevering over til Josef. Afslutning. Så er der muligheder igen. VB 68 klumper sig igennem. Heldigvis kommer der ikke noget ud af det. Rigtig, rigtig knoldspil. Den ryger desværre udenfor. Og indgæres til VB 68. Skudmulighed. Og igen ved siden af mål.
Så der er indskiftning og udskiftning. Det er Dan Storm, der kommer ind, kan jeg se. Og ud til er Josef. Han humper lidt, jeg ved ikke, om han er skadet. Så er vi i gang igen. En lille hilsen her fra nogle af de store veteraner fra klubben. Lang bold. Daniel sikkert indgreb. Er det jo ikke manglende vilje på at spike? Jeg er lidt stille i øjeblikket, men kampen bærer tydeligt præg af, at der ikke sker det helt store, hverken fra det ene eller andet side. Ligesom om vi mangler noget eksplosivitet, eller det gør begge hold. Hvem får prikket den første bold ind, og ligesom åbner lidt mere op. Frispark begået af Herup. Egentlig fair nok, som jeg kan se det herfra i hvert fald. Jeg ved godt, at der var lidt utilfredshed på. Oh, offside, dommer. Ja, tak. Det kunne være, at jeg både skulle speake og være dommer fremadrettet. Jeg kan da i hvert fald fløjte hurtigere, end hvad hoveddommeren han kan nå at reagere. Så mangler vi lige en arm i vejret, dommer. Nå, den kom der. Ja. Karantius, Clausen, retur til Karantius, finder højre, fornuftigt ellers. Den losset opad. Den lever desværre endnu. Og der er skudmulighed, og det er altså VB 68, som bringer sig foran 1-0. Her i det godt og vel knap op 25. spilleminut på, man må nok sige, en personlig fejl af forsvarstriven, som ikke kan få clearet bolden i første omgang. Skaber en tilfældig mulighed. Flot skud fra VB 68. Får loppet bolden over Daniel, desværre. 1-0, men der er jo selvfølgelig heldigvis masser af tid nu. Vi kører lige en slow motion effekt her, hvor vi kan se, at vores egen forsvarskæde koster den første kasse. Frispark Øresund. Nå, men så er kampen åben. Clausen finder højre. Indkast Øresund. Hurtigt til Clausen. Den lever endnu. Godt spil ellers, men lidt forvirring mellem samspillet mellem Cox og Carantius.
Men som det er nu, så er der selvfølgelig kun én vej fra, og det er fremad for Øresund. Langt udspark fra VB 68. Den går hele vejen over. Koppe prøver at bygge op. Herup fremtvinger hjørne, eller hvad hedder det, målspark, eller jeg slår vold indkast til VB 68. Vi tager den en gang mere her fra et fint spørgsmål som udgangspunkt fra en af HI's store støtter. Gentag det spørgsmål. Hvorfor er der ikke fadøl og grillpølser? Grillpølser, det er stærkt undervejs igen. Meningen var, at HI's venner og caféen deroppe skulle stå for det. Men vi kan godt se, at det holder nok ikke helt stik, så det vender vi stærkt tilbage med. Og hvad angår fadøl, så er der nogen, der har glemt at tænde for et fadølsanlæg, som sørgede for, at maskinen var kold. Det kommer vi også stærkt tilbage med. Så til næste hjemmebanekamp, så er der både fadøl og grillpølser. Det glæder vi os til. Det lyder god godt. God kamp. Tak skal du have. Lige et lille input fra en af HI's store støtter, Lars Bo. Han blev så skuffet over kampen, eller mangel på fadøl og pølser, så han valgte at forlade stadion. Det må vi jo så gøre noget ved til næste hjemmebanekamp. Nå, tilbage til kampen. Bølger stadigvæk lidt frem og tilbage. Det er jo Øresund, der skal fremad på banen og vise, hvad de kan. Frispark VB 68. Lille kommentar fra holdets mand Lauge igen. Nu har vi spillet godt og vel en halv time af kampen, og vi er bagud med en enkelt pind, og som jeg ser det, så er det jo udelukket på grund af en forsvarsfejl, ja. Men hvad mener du selv? Jamen præcis. Jeg synes, vi har gjort det ganske godt indtil videre. Så er Danny måske en tak for langt ude af målet, og han er klog, ham der sparker der, ikke? Men lad os fortsætte på den her måde, så tror jeg, det går. Der, hvor jeg måske kan være en lille smule i tvivl. Jeg ved jo, at vi har Carinthius, som selvfølgelig godt kan sparke til en bold. Men jeg synes, vi mangler noget offensivitet af en eller anden. Nogen, der tør at gå for os. Nogen, der viser noget fanden i voldsked. Hvem skal score for os, hvis vi scorer i dag? Bare jeg vidste jo, så vil jeg sige det. Når Arke han er væk, så har vi jo stort set ikke nogen op foran. Så det bliver svært, meget svært. Men vi skal jo fremad, fordi vi er jo nede med en enkelt, så vi, der er jo ingen diskussion. Nå, vi må se, hvordan det kommer til at gå. Ja, det må vi. Tilbage til kampen. Som sagt, spillet går der vel 30 minutter. Og vi er nede med en enkelt pind. VB 68 bragte sig foran efter godt og vel 25 minutter spil. På et fint lop. Ui, der er godt nok en, der kommer igen her. Herop heldigvis. Der er vi altså ved at lave noget klump i eget forsvar igen. Men som sagt, Herup heldigvis på den rigtige side. Skal vi altså lige holde tungen lige i munden her, fordi vi har ikke behov for at gå til pause med en 0-2 stilling.
Målspark. Og VB 68 har smidt to mand til opvarmning, kan jeg se. Ah, det er ellers ganske udmærket. Men vi bliver pakket godt af, må man sige. Fin clearing af Kopperup. Herop med en lang bold. Men det er jo en enlig svanel. Det er lidt for nemt at spille sig ud af problemerne, når vi kun har en enkelt mand oppe. Må man sige. Det var lige ved at være 2-0, må man sige. Kæmpe, kæmpe chance og kæmpe mulighed, hvor Øresund bliver kørt lidt over ende. Heldigvis upræcis i skudøjeblikket. Nyt målspark til Øresund. Ud til Herup. Herup er en dårlig førstegangsberøring, og han bliver også småsur på sig selv, kan man høre. I øvrigt så synes jeg, at piraterne skylder Kim Blink en lille congratulation for at være udtaget til noget, så vidt jeg husker, U18 landshold. Det er stort, Kim. Vi kan godt huske din tid her i Øresund. Vi savner dig. Men stort tillykke. Det skal du i hvert fald have herfra. God aflevering. Mulighed for indlæg fra Herup. Oh ja, sådan en kunder! Det er så perfekt det her, det er stort indlæg fra Herup. Det sidder lige i støvlepoten på Carantius, og der bliver flugtet første gang. Og der er udlignet stillinger nu her 1-1, og der er spillet godt og vel 35 minutter. Ja, det betyder selvfølgelig, at vi skal helt ud fra det her område. Det er en skaterne, at vi skal herovre. Vi afleverer den personligt til fodbolddrengene, så skaterdrengene, I kan bare gå tilbage. Der er ikke til skaterdrengene. Tilbage til kampen. Stillingen er som sagt 1-1. Flot mål af Carantius. Trykket godt af. Fin indlæg fra Herup ude på Øresunds højre fløj. Fantastisk. Det gav lige et lille boost. Og tro igen på, at det nok kan lykkes det her. Skal vi lige holde tungen lige i munden her? Clausen. Rutine. Ikke helt langt nok væk. Så er der Herup. Og Herup, han bliver tørklet. Og det er selvfølgelig Ibo. Og Ibo, han trykker også af. Han vælger nok så gerne. Jeg tror sådan set, at Ibo, han har lyttet lidt vedrørende min 100 kroner seddel på gult kort. Han har om ikke andet valgt at holde lidt lav profil her.
efter de sidste 7-8 minutter. Frispark. Er der fløjte? Lidt de der drenge, der vitterlig er fodbolddrenge, så vil de dele. Jeg styrer den der. Kom. Du kan sætte ned og kaste. Nå. Ja, ja, så bare gør det. Så bliver der kastet lidt piratos, som det selvfølgelig hører sig til, når FC Øresund de scorer. VB 68 prøver at lægge pres på. Nu er det så Carantius den anden vej. Tværafleveringen hele vejen over. Og målmanden helt ud af eget felt. Han kommer hurtigt retur. Ah, den lever op. Bedste velgående. Desværre ikke en helt perfekt førstegangsberøring. Så skal vi lige have tungen lige i munden her. Koppe, kom så. Koppe. Du er snydt, Koppe. Det er anden gang, du bliver snydt i dag, Kopperup. Du rytter vel og mærke grundigt op. Vi prøver lige at tage den i en slow motion her. Det er så ikke den her session. Det er selvfølgelig målet til FC Øresund. Vi kan se Herup komme ud på flanken. Højre flanken. Perfekt indlæg. First timer fra Carantius. Og som bringer regnskabet i balance. Det er jo dejligt. Og Daniel mangler spilmuligheder, kan jeg se. Helt op på ryggen, dommer. Helt op på ryggen. Kom så efter Ibo. Kom nu ham. Det er jo forkert vej, det der, dommer. Men okay. Vi kan jo selvfølgelig alle sammen have en dårlig dag. Så vidt jeg husker, så nævnte jeg også netop under den lille samtale med Erik Lauge, holdets mand, om hvem der eventuelt skulle kunne prikke den ind. Det mener jeg selv umiddelbart, at jeg nævnte Carantius som måske den eneste mulighed. Det var så også dejligt, at det gik den vej. Hvor bliver han jagtet, dommer. Det er helt utroligt, at du skal bruge så lang tid på fløjte. Men nu har du da fløjtet, om ikke andet. Der er spillet godt og vel 40 minutter. Første halvleg her i kampen. FC Øresund mod VB 68 ude fra Pirate Stadium. Og stillingen er 1-1. Nu mangler vi altså lige nogle eksplosioner, Cox. Langbold. Det er fornuftigt spil ellers. Rutineret Koppe. VB, han ligger fornuftigt pres på. Helt op med en fejlaflevering. Kom nu højre. Kom nu ind med ham. God tværaflevering fra Ibo. Så laver han så vel at mærke nogle driblinger, vi ikke lige har set før. Og der er skudmulighed. Det hele ender ud i en mulighed baseret på klump. Vi prøver lige at køre målet i slow igen. Får jeg besked på.
VB68 lægger igen tryk på. Ui, og desværre er i samme moment sker der det, at VB68 de bringer sig foran 1-2. 42 minutter spillet, og igen febrilske situationer i vores eget forsvar, som er skyld i det her. Det er så langt fra godt nok, desværre. Men faktum er, som faktum er, der har ikke været kontrol over det her forsvar. Vi er tilbage på sporet fra vores sidste nederlag, og det skal vi altså have lavet om på. Så nu er det op på hesten igen, Karantius. Der skal trykkes af. Det er synd, gutter. Helt op på ryggen igen, dommer. Så er der ny mulighed til VB. Men Heerup, han er der. I første omgang i hvert fald. Nu skal vi lige have ro på Heerup. Der er ingen grund til at markere sig mere end højst nødvendigt. Vi har ikke behov for et gult kort på nuværende tidspunkt. Frispark til VB 68. Ude for deres venstre kant af. Det kan jeg kun give dig ret i, kære videomand. Videomanden fortæller, at det var et ærgerligt mål. Ja, det var både mål nummer 1 og mål nummer 2, efter min mening. Men sikkert indgreb af Daniel. Et minut tilbage af ordinær spilletid. Og der har bestemt ikke været det store spilstop i første halvleg. Mister bolden fornemt. Øresund. Mulighed igen. Heldigvis en clearing af Heerup. Søren P. er ikke helt tilfreds med ligedommer. Og postulerer, at bolden aldrig nogensinde har været ude over linjen. Men ikke desto mindre, så er det jo i hvert fald fløjtet og dømt. Så der er fløjtet af for første halvleg, og vi må desværre sige, at vi er nede med en enkelt pind. Stillingen er som sagt 1-2 til VB68. Vi vinder straks.